Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med nogle nye produkter, vi har fået, som vi både kan bruge til at sy og strikke. Det passer os jo rigtig godt i stof og sy. De her garner fra Rico Design, der hedder Make It, det er simpelthen medfølgertråde. Rico har designet dem til at bruge til at strikke, men vi kan jo ikke lade være med at bruge dem også i vores symaskiner og overlocker og cover stitch. Men som udgangspunkt, så er det til at strikke med ind og give nogle sjove effekter. Make It Tweed garnet her, som har de her tre sjove, spraglede farver. Det er simpelthen sådan en tynd tråd med de her knopper på. Og når vi så strikker det ind, så giver det den tweed-effekt. Her kan I se forskellen med, når tweed-effekten er med, og når den ikke er med. Lidt forskellige garntyper, om det er noget med lidt fluffighed, eller om det er glatte garner. Men det giver super fin struktur, og sjov og ballade ind som en medfølgertråd. Det hæmmer ikke elasticiteten, de fylder fint med det garn, man strikker ind. Her har vi strikket den sammen med en kos fra Sandnes, og det kommer simpelthen som udtryk som det fineste tweedgarn. Make It Tweed er 50 grams nøgler med lige omkring 400-450 meters løbelængde, så de strækker rigtig langt. Dem holder vi til at bruge i strikketøjet. Så er der også denne her frække sag, som er en neonfarvet, Make It Neon hedder den, også fra Rico Design. Den er i de her skønne kulører, og også designet til at være en medfølgertråd til strik. Og den giver virkelig raballer, fordi det er den der knaldfarvede udgave. Det er ikke fordi de er selvlysende, de har bare den der super stærke neonfarve. Det er sådan en filamenttråd, som fylder lidt. Og vi kender den fra syverden som en gribertråd, vi bruger i overlockeren, eller i, når vi syr med tvillingenål i symaskinen. Men den fungerer altså også rigtig fint. Her har vi puttet den i nålen på symaskinen, og der bruger vi så sådan en topstitch-nål, en nål med et stort øje. Så syr den rigtig fint og laver nogle fede effekter på symaskinen. Rundt i kanten har vi puttet den i griberen på overlockeren, og det kunne også lige så vel være i en coverstitch-maskine. Der er lige knap 1000 meter på sådan en rulle, og den fungerer jo bare, den, når man strikker, står nede i strikketasken, og så er det som en vedløbertråd, den kører op her. Og ellers er det på symaskinen eller overlockeren, kører den helt på samme måde, som vi tråder normalt. Et lille fif til, når man skal lægge strikketøjet fra sig, eller man skal have rullet ned sammen med alle de andre sytråde, det er, at man lige kan trække kanten ned her, og så lige køre tråden om nogle gange, og lukke til, og så er den forseglet, fordi ellers kan sådan en rulle med 1000 meter hurtigt vikle hele dit strikketøj ind. Så det er en god måde lige at lukke tråden af på. Så nogle herlige tiltag for Rico Design til at peppe både vores strikketøj og sytøj op. Rigtig god fornøjelse.